Vil du tabe dig, komme i form og have en veltrænet og flot krop? Vil du opnå det uden at spille en formue på pladskrævende udstyr og uden at kaste penge ud af vinduet på et fitnesskort, som du alligevel aldrig kommer til at bruge? Nu kan du opnå alt dette med det nye, unikke træningsredskab til hjemmet, Total Flex. Total Flex er kompakt, klar til brug på få sekunder og giver dig mulighed for at udføre mere end 50 træningsøvelser i dit eget hjem. I en håndevending ændrer du sædesposition, så du får en flad bænk, hvor du kan træne bryst eller ryg. Du kan også forvandle Total Flex til en bænk til træning af mavemusklerne. Og det er lige så nemt at træne benene med Total Flex, så du får faste og spændstige lår, baller og lægge. Mulighederne er uendelige. Muskler ser ikke bare godt ud. Jo større muskelmasse du har, jo mere forbrænder du, hvilket kan hjælpe dig med at tabe dig. Total Flex kan forme hver del af din krop. Ved hjælp af hurtige omstillinger holder du pulsen oppe. Du kan endda træne, mens du ser fjernsyn. Prøv at se på de her personer, der anvender Total Flex-systemet til at komme i form og tabe sig i en fart. De er levende eksempler på, hvordan du kan forandre din krop hurtigere, end du troede var muligt. Total Flex leveres færdigmonteret, så du kan gå i gang, så snart du har pakket den ud. Uanset om du er nybegynder eller veltrænet, giver Total Flex dig en tryg og behagelig træningsform. Total Flex er blevet nævnt i flere store fitnessmagasiner. Total Flex er fremstillet i støbejern og har vandrette sæder. De justerbare håndtag, den vatterede ankelbeskyttelse og fodplade i stål giver dig samme kvalitet som i fitnesscentret. Og det bedste er, at Total Flex kan folde sammen, så den fylder mindre end en kuffert. Opbevar den i garderoben eller under din seng, så er den klar til bekvem træning, når det passer dig.